Hej i dag. Her har jeg taget min ven Victor med. Vi skal lave Carly Jenner Challenge. Hvad laver du? Hvad? Det er mit kamera. Det er ligesom mig, der styrer showet her. Hvad? Prøv at flytte dig. Det er faktisk min plads, der. Du er en smule. Nu skal du sige stille. Det er mig, der oversætter det her, yes. Godt. Hej! Og det er så min ven Victor. Sagde jeg ikke til, at det var mit show? Ja, så hold din kæft, ikke også? Godt. Hej alle sammen. I dag har jeg taget min gode ven Andreas Sinov med her, som er med i rigtig mange af mine... Og jeg skal kigge ind i linsen, ikke der. Ja, vi prøver igen. I dag har jeg taget min rigtig gode ven Andreas her, som er med i næsten halvdelen af mine videoer. Og det ved jeg jo selvfølgelig, fordi jeg ser andre videoer. Men i dag skal vi lave en challenge, og det er 1000 trilliarder år siden, vi sidst lavede en challenge. Det var med habanero chili, og I kan lige se et klip her, hvordan den challenge faktisk gik. Men yes, som I kan se, der gik den challenge jo som forventet. Det var en super stærk chili, og det var et helvede at komme igennem, men det tog cirka 12 minutter for, at den chili var væk ens mål. Og jeg tænker ikke, at vi gør det igen, men næste gang i en næste chili challenge, så laver vi det jo selvfølgelig med en stærkere chili. Måske går op i en af verdens stærkeste chilier, men nok om det. Godt, i dag der skal vi lave, jeg ved faktisk, hvad den her challenge hedder, hvad hed den? Den hed Carly Jenner Challenge. Carly Bla challenge. Ja, det er sådan noget, hvor du får store løber, og jeg ved ikke, om jeg har set det på Facebook. Og den her challenge, det går ud på, at vi har sådan en kop, eller jeg ved ikke, en custom shots glas-agtig. Jeg har faktisk sådan en medicinkop til. Og den putter vi simpelthen på vores munde, og så... På vores munde, ja. Og så skal vi holde vores løber ind i den her i 10 minutter cirka. Men jeg har jo sådan en større læber end Andreas, så jeg har fået den her. Andreas har fået en lidt mindre, og vi har noget toiletpapir med. Fordi det ser lidt, jeg ved ikke om I har set det, men det ser lidt nasty ud. Der kommer sådan noget savl, ikke? Der kommer en masse savl, og det er noget værre noget, og der skal vi selvfølgelig have noget tør op med her. Hvad brugte du egentlig den der til, før du begyndte? Det skal vi ikke snakke om. Vi går videre. Lad os starte challengen. Vi klipper selvfølgelig i det, fordi I skal jo ikke se, at vi står her i fucking 10 minutter og har den her på vores munde. Så lad os bare... Det kan vi starte nu, eller hvordan? Skal vi bare putte den på? Ja, har du tid eller sådan noget? Skal lige have min telefon? Jo, hen lige telefonen. Ja, væk. Åh, for satan. Imens sender flere ind af en telefon, der kan jeg lige sige, at I skal huske at subscribe til min kanal. Det kan I gøre her. Der kan I subscribe. Tryk lige på subscribe-knappen der, fordi... Nå, kommer han tilbage, men jeg kan lige reklamere. Tryk lige på subscribe-knappen, for det hjælper sindssygt meget for mig, at I lige trykker subscribe, fordi så kan jeg få en masse subscribers. Og så kan jeg lave en masse ting i fremtiden, og det skal I nok få at vide en anden gang. Men tryk lige derop på subscribe, så I kan subscribe til min kanal. Yes. Nå, vi har en telefon her, og vi skal have noget ur på. Lad os... der har vi noget ur her. Noget tidtagning. Og hvis jeg nu bare sætter den på, hvad skal vi sige, 10 minutter. Der stod den faktisk lige på. 10 minutes, my friends. Så siger vi 10 minutter, og så skal vi lige have den på, så starter jeg den. Og vi kan selvfølgelig ikke tage det, mens vi har den her på, så det bliver måske lidt, men vi har kameraet tændt, mens så er yes. Nå, lad os starte det her challenge her. Vi starter om 3, 2, 1 nu. Oh shit. Oh. Shit. Big lips, man. Okay, vi sammenligner lige mig og min søsters læber på kommission. Kom. Oh my god. Oh shit.
Hold nu at kæmpe, mand. Hvor er han? Dog. Okay, altså, som I kan se, der er vores læber store Big Mama læber. Og det vil sige, at den her challenge, den er faktisk afsluttet nu. Og vi skal til at rydde op, der ligger en masse savl på gulvet derad. Som I kan se, så er vores læber blevet kæmpe. Og ja, vi har sådan set gjort challengen nu. Jeg håber, I kunne lide challengen, jeg håber, I kunne lide videoen. Og jeg må super gerne give den et like, hvis I kunne lide. Vi siger tak for i dag, og så giver vi en kæmpe masse ud til jer derude. Nogle dejlige afrikanske læber. Lad mig se det sved på din krop, baby. Lad være stok. Temperaturen stiger, for vi har en